en tande, vel? Der er meget forskel. Det er sødt. Yes, den er mere tung. Har de vist? Han løb fedt på det. Jeg har været i, vi går i skolen. Hvad sagde du? Nej, det er en hummer. Det syger bare i armen, det her. Små, men... Ja, men når man så kommer ind til de egne, så er de mega små. Nej, så er de slet ikke små. Hvad ser du her? Det syger i armen, ja. Ja, det gør det hårdt at være fotograf. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Hvad er du oppe på den her trappe? Er du ikke... Den kan ingenting. Sådan. Så må jeg holde det. Nå. Nå. Jeg skal lige klippe numsen samtidig. Nu kan jeg være, hun får en ud af kroppen oplevelse, når hun ser det. Hun er ikke klar, hun ser så gammel ud. Det må hun også gerne. Det var helt bevidst. Gør du lige stille, så ikke kun det.